Aften og velkommen til 1800'erne. Flere og flere børn dropper ud af folkeskolen og vælger privatskoler i stedet for. Skolernes formand Thomas Gammelholt er meget bekymret. Er en naturgas, som der har store reserver af i Europa. Dermed også i Danmark. Skifergas er en gas, der kan udnyttes til at skabe energi og meget udbredt og brugt i USA. Nu er snakken om fracking også kommet til Danmark, efter vores oliereserver er ved at løbe op. Men er det egentlig det rigtige træk, og hvilke konsekvenser vil det få for Danmark og miljøet? Metoden, som man bruger til at fremskaffe skifergas, hedder fracking, også kendt som hydraulisk frakturering. Måden man bruger metoden på er, at man bruger et 4 km dybt hul ned i jorden. Nu pumpes en blanding af vand, sand og kemikalier ned i hullet med et meget højt tryk. Det gør, at skiferlagene sprænges. Man kan nu udvinde naturgassen. Hvorfor er fracking bekymrende? Et af de store problemer er, at vi bruger 19 millioner liter rent vand og 80-300 tons kemikalier til at få skiferlagene til at sprænge. Når vandet kommer op igen, er det blevet blandet med tungmetaller fra undergrunden og de farlige kemikalier. Når det fordamper, indånder lokalbefolkningen det, og det kan være meget farligt. 80% af de farlige kemikalier er stadig i undergrunden, og det bliver blandet med vores rene grundvand. Og det drikker befolkningen af, og det er farligt. Rent vand er vores livsnødvendige ressource. Vi har sendt vores korrespondent ud for at finde ud af det. Skal der bores efter skifergasser i Nordsjælland, bliver det enten Helsingør eller Gribskov. Dette er byens borgere dog ikke særlig glad for. Hvad siger meteorologen Mads Asger Mumborg egentlig til det? Jeg tager ud på at undersøge sagen. Vores oliereserver er ved at løbe ud. Ser du skifergas som en løsning på problemet? Det er klart, at vores energisektor er utrolig vigtig. Og det er også rigtigt, at vi står i en udfordring, når Nordsøolien løber ud. Jeg kan sagtens forstå, at beboerne nær boringen er bekymrede. Men de bliver nødt til at ofre sig for Danmarks energisektor. Og USA har virkelig forstået det. Store dele af Østeuropa har virkelig forstået det. Men vi andre har så CO2-besatte grønne økosocialister fordelt ud af Europa, som blokerer for enhver rationel form for økonomisk tænkning. Vi bliver simpelthen nødt til at bruge det her skifergas. Det er den eneste løsning. Så det jeg hørte dig sige, at vi skal prioritere vores økonomi over vores natur? Vi har brug for en god økonomi til at kunne tage hånd om vores natur. Lige nu står vi med en løsning mellem vores hænder, og som samtidig reducerer CO2-udslippet i forhold til kul og olie. Derfor vil det være en... Vi siger tak til Mads Asger Mumborg. Tilbage til studiet. Og som man kan høre på Mads Asger Mumborg, giver han ikke meget for forurening af vores grundvand og vores luft. To ting, vi er afhængige af hele tiden. Nu skal vi videre til vores korrespondent, der står med en aktivist, som bestemt ser fracking som en stor trussel mod vores miljø. Jeg står her med aktivist og formand for Skifergasfri Zone i Norden. Hvad er jeres holdning til skifergas? Jamen, vi er kraftige modstandere af dette. Vi synes, at folket skal få en medbestemmelse på brugen af denne energiform. Ganske enkelt, fordi vi synes, det er alt ødelæggende i forhold til vores natur. De mange giftige kemikalier, de gør skade, og når skaden først er sket, så er der ikke noget at gøre. At vælge skifergas vil der være at skubbe miljøproblemerne videre til de næste generationer. Det er et fossilt brændstof, og det er ikke et skidt en rigtig vej mod en grøn omstilling. Jeg siger tak til formand for Skifergasfri Zone i Norden. Tilbage til dig, Tobias. Det var alt fra 1800'erne. God aften.